Hej og velkommen tilbage til Game Dev Tycoon episode 28 og som Let's Play, og lad os da bare komme i gang igen. Lad os se, vi skal have til nærmere med ferie. Det mente vi går sidst, men fair nok, det gør vi så ikke. Så må vi bare gøre det nu. Sådan, nej. Så skulle de være, sådan. Og så skal vi være på ferie, og vi er Grid, der gør med at sælge. Og laboratorium derovre har, eller ja, laboratorium har vi ikke noget kørt lige nu. Wow. Okay, den skal vi vist lige researche, den er. Hvad skal det her, der er 1,5 millioner at arbejde med. Og nu vil han også have en fridag, det, eller ja. En tur på ferie i hvert fald. Og som jeg snakkede om før, så skulle vi lave en ny konsol snart, men det bliver ikke lige nu. Nu skal vi først have kørt nogle penge ind, når vi 100-300.000. Og det vil koste lidt over 100.000 og 100.000, det er jo 100 millioner selvfølgelig, undskyld mig. Vi har 300 millioner, og det vil koste lidt over 100 millioner at lave en ny konsol, så vi venter lige lidt med det. Men i mellemtiden, så har vi jo lavet et nyt spil. Et, der er fokuseret på platform, hvad vi har at gøre med. Det er selvfølgelig vores Madbox, vores egen konsol. Et AAA-spil, fokuseret på de unge genre. Hvor er vi det? Nå, jeg skal rulle op af sportsspil, der var en. Et simulation. Fail. Sådan, nej. Og vi har også den ene der. Det kalder vi for dribbling. Sådan, nej. Så lad os håbe, de kan gå ind, at de vil lide det der. Start udvikling. Der må lige trække over til siden, tak. Okay. Sådan der. Og hvis vi hurtigt har lavet det her. Se. Steering wheel har vi ikke brug for. Corporate flag har vi heller ikke brug for. Se, Star Crest er fint sådan set. Kan man ikke sende på ferie? Det kan man ikke, nej. Men vi skal lave noget custom hardware til spillet her. Åh, vi siger, at jeg gider mig så stort budget at gøre med så. 1,5. Sådan, nej. Sådan. Er ikke noget, man kan trække på? Ah, selvfølgelig vil jeg holde højere inden, så jeg kan trække på den. Okay, super. Jo, undskyld, lag lidt der. Så kan jeg jo gå. Lad os se, lad os se. Jeg vil også takke her rigtig mange gange for nu, at vi er rundt 30 subscriber, det er jeg super glad for. Jeg vil selvfølgelig fortsætte med at gøre det, jeg gør jo. Og håber på, at I selvfølgelig kan lide det. Det gør I formentlig, så jeg gider jo ikke at sidde og se på det, jeg laver. Men lad os se, at vi skal ikke have Easter eggs med, det kan jeg ikke se nogen årsag til. Minigames. Ja, det er fint nok. Lad os se. Yeah. Det er sådan set. Det er en super kombination, der er lige nu med simulation og så videre. Vi skal også snart lave den udvidelsespakke til Grid igen. Grid mente vi kaldte den første udvidelsespakke for Grid Car eller sådan noget. Så vi kaldte for Grid Race eller sådan noget. Men lad os se. Ja, der er ikke nogen stærke trends for tiden lige nu. Det er også fair nok. Lad os se, lad os se. Øhm.
se, vi skal have sat... Jamen, det er sådan set super, det der. Åh, nu skal vi så skrælle lidt mikrofonen her. Vi skal have lidt op på World Design, så vi lige kan få afstresset. Sådan der. Og lad os håbe, det går ind og bliver godt, det her. Lad os se, Så synes jeg, at vi får flere og flere bokse, men det må jeg jo bare lære at leve med. Lad os se. Godt at lidt flere teknologipoint, tak. Ikke så mange designpoint, det vil jeg ikke have. Jeg ved godt, at det er et sportsspil, der er, så det er okay, de er flot og så videre, men jeg vil helst gerne have, det er, at der er meget teknologi i det, så der er, som man siger, simulationen i spillet, den er god. Og det er ikke bare en totalt lort spil. Og... Vi skal lige have hardwareet klar herop. Og kan vi markedsføre noget? Det kan vi godt. Stor kampagne, bruger vi lige 2 millioner for det. Og vi skal lave en nyhedspakke med det samme bagefter til grid, ellers så får vi... Og stor båd. Og finish. Nu er jeg siger, at vi fjerner de 2 bucks. Så får vi svært custom hardware med, men jeg håber, I kan overleve. Og der er level up på 3 stykker der. Plus 3D graphics igen. Det er selvfølgelig flere penge. Realistisk body language har vi fået. Researchet er klar nu. Og udvidelsespak er til grids. Det er så grids. Race. Og... Sådan der. Gå lige tilbage. Så prøver at tage en accidental. Sådan der. Og start udvikling. Og den første anmeldelse er, at Rippling kommer ind. Teknologi er sådan her. Okay. Star Games er ikke så glade. Men resten er okay. Godt være mere, men fair nok. Det er lortesalg, det der. Det er rigtig lortesalg. Så vi skal have steering wheel til cooperative play. Vi skal have character progressing fra. Og lad os komme, eller have kommet, wow, så lad os tage den sådan her. Og så er vi til G3, så vi også kan få et hype på på grid race. Og vores konsol også. Men jeg ser, jeg bliver nødt til at måske investere i den konsol der. Altså, skal vi bare lade være med at lave det med MMO-spil. Vi lader til, at de virkelig koster kassen, hvis der er, at man fucker det op. Nu vil folk også købe vores Madbox, hvilket er ret så dejligt. Skal vi også lave den nye engine? Sådan der. Og vi booster lige ham derovre. Se, vi skal have... Det er sådan set fint nok, det der. Det vil simpelthen bare ved med at sælge. Jamen, det ved jeg jo godt, altså. Kommer ikke sådan noget chok. Men vi vil så sende Leroy på ferie. Han kan simpelthen ikke klare mere pres.
og jeg booster lige mig selv. Hvilket var lidt roligt der, fordi jeg sådan lige valgte at stoppe op i deres udvikling. Det var ret så fedt. Prøv at sige, det var faktisk ikke særlig fedt. Så kast med. Oh my god. Lad os se, lad os, jeg også snart bliver træt, men jeg er også snart sådan på ferie igen. Lad os prøve sådan. Der. Ja, sådan der. Lad os håbe, det begynder at blive godt. Vi kan lige se nogle af dem her fra ferie. Sådan der. Hvis vi har hardware laboratorium, dem giver vi kun 500.000 at gøre med lige nu. Det lader jeg heller ikke se, at de får nogle af dem. Hvad skal man sige, nogen tilbage lige nu, der er gået i stykker, så vi håber bare virkelig på, at Grid Race den sælger godt til som udvidelsespakke til Grid herover. Altså vi er godt nok på skideren. Ja, hvorfor ikke? 2 millioner per måned, så må I eddermame også bare blive hurtigt færdig. Men lad os se. Det er jo stadigvæk i udviklingsstadium Grid. Vi får... Ja, det koster 1,6 millioner at vedligeholde serverne, og vi tjener under 1 million ind på det. Det er lidt op og ned, kan jeg se. Og så skal vi lige sende alle sammen på ferie. Det var hurtigt lige ladet op igen med det der. Sådan. Og frigiv. I kan godt overleve med, at der er en bug. Det er der ikke nogen, der er død af endnu. Og de er selvfølgelig flere penge. Og virtual reality headset. Okay. Trykker vi lige på mig selv. Interessant. Ja, den udforsker vi bare. Altså, kan I lide Grid Race? Nej, kan I ikke. Selvfølgelig kan I ikke det. Kommer ikke som en chok. Lidt fail for tiden. Men som sagt, hvis I har et spil, der I synes, jeg skal prøve at lave, så må I selvfølgelig meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad genre og så videre, og alt det der, hvad det skal hedde, og hvad platform så videre. Nu har jeg udforsket alle genre, det kan vi lige hurtigt se her. Så skal I trykke på en mand. Sådan. Jeg har alle topics. Så vi kan lave et spil. Ja, vi laver et spil, der er, som set så. Jeg må gerne skrive kommentarer, hvis jeg synes, jeg skal lave et spil. Eller hvis jeg har et spil, jeg synes, jeg skal lave, som skulle siges. Lad os se, vi skal lave... Vi skal lave den nye engine. Det er det, vi skal. Den kalder vi for ikke... Ni... Ton. Ikke en ton. Den software kit. Sådan der. Vi skal have en stor båd. Jeg har lidt mange penge at bruge på en bruge på en engine igen. Men vi bliver nødt til. Lad os se nu der, at den går i rød stats over. Eller over ned i rød tal igen over i grid. Så trækker jeg der marked, og så tager vi din lille pause med MMO-spil. Det lader ikke til det. Lader ikke til det går så godt, men nu er vi til første G3 igen. Og lad os se, hvor mange vi får til at spode i år.
komme. Ja, det er fint nok der. Og se hvad det vil. Hvorfor vil det koste mindre nu? Er det på grund af, det må være på grund af budgettet? Ja, jeg synes han ikke lige trak tilbage, det var fair nok. En lille bug der. Jamen kan jeg selvfølgelig ikke undgå i et, hvad skal man sige, et så nyt spil, hvis vi kan tælle sig at kalde for det. Men lad os se, lad os se, lad os se. Jeg har over 1000 research spring, man. Holy shit. Så er vi også færdige med engine. Super. Og vi laver et nyt spil. Et triple A. Og bliver ikke et MMO. Men det skal være et... Skal de finde den? Dungeon. RPG. Adventure spil. Med vores nye engine. Og til... Madboxen. Og det kalder vi for... Åh, hvad skal vi kalde for... Firecraft. Hvorfor ikke? Tal åndssvagt navn. Og det fokuserer vi på de unge. Hold det fast. Koster den 1,8 millioner at lave de nye graphics der. Holy shit. Det er mange penge. Det er virkelig mange penge. Og lad os se, vi skal have... Og det er rigtig vigtigt. Engine skal vi ikke fokusere så meget på. Så skal vi se, hvis vi tager den af, så... Se, vi skal have steering wheel af, og... Det vi kan selvfølgelig ikke få, så vi lige hele vejen igennem. Det har jeg godt set. Skal jeg lige have færdig, så jeg kan se begge to igen, så jeg kan prøve at få en okay balance. Så... Lidt mere på gameplay. Der, sådan. Det må vi håbe, det går ind og bliver godt, det der. Og det er meget vigtigt, at vi får matchet designpenge, så jeg skal sikre mig, at vi er de rigtige på. Se, Story of Chris, Edith Hardy, holy shit, man. Det bliver Honda, der skal på der. Engine, kan jeg blive Edith Hardy, sådan. Hvis jeg udtaler hendes navn rigtigt, det ved jeg ikke. Og gameplay, skal jeg Leroy, så det. Leroy! Åh, ja. Men lad os se, hvordan det kommer til at gå. Og jeg vil ikke bruge penge på mig, så det vi har fundet af, det er waste of money. Og sige det på godt jysk. Det er så ikke jysk, det. Ja, same. Eller noget. lad os se. Tager vi lidt fans lige nu. Ret så frustrerende. Der er en klar trend for simulationsspil lige nu. Hvilket faktisk er great, jo. Så det kan jo være, at den vil sælge godt. Så må vi håbe. Det må vi virkelig håbe. Hov, oh, vi ser også til siden her. Og... Minigames skal vi ikke have med, nej. Self-learning AIs, ja. Så... Se, dialogs er super vigtige, det skal også være en, der er okay all around. Vi skal træne der Arthur B. Det bliver vi simpelthen nødt til. Ja, så kan det godt gå ind af. Så er det bare waste of money, at han sidder der. Han sidder bare og trækker masser af penge ud af, så vi træner ham ikke.
Åh, oh, her, pur, pur, pur. Man. Lad os se. Så. Sådan. Der. Ja. Det må blive sådan. Lad os op det værk. Åh, oh, jeg skulle lige se, om jeg kunne lave noget over. Start projekt. Det skal vi nok gøre hurtigere faktisk, finder vi. Se, vi laver lige sådan en af vores egen lille pressekonference. Og lad os åbne den, det bliver godt. Lad os se, jeg kan godt bruge lidt flere designpoint. For ikke sige, jeg kan godt bruge betydeligt flere designpoint. Og så begynder Grid stille og roligt at tabe markedet. Men lad os se her. Vi skal alt derpå er. World design er super vigtig. Og lad os se her. Det er ikke rigtigt på noget, okay. Nu skal vi se, det er meget vigtigt før jeg lærer på, for jeg så tror godt det går ind og blive et ret så lortet spil for at sige rent og sagt. Håndlejen skal i hvert fald ikke være på. Der, det bliver Angel Capman. Nogen der kommer til at stresse lidt for meget. Jeg håber de overlever. Se, de behøver ikke at have et soundtrack. Kan vi få den op? De kan ikke engang få den fuld. Tager vi den der. Hvad skal I se? Så bliver den 90 der, hvis vi har soundtrack på. Ja, det må vi så nær. Og vi booster lige lidt af. Boost. Og så får vi for mange teknologipoint. Alt for mange. Åh, shit. Det er da ikke måske. Bare turbinen skal være god til design. Sådan der. Og vi skal sætte Leroy på ferie. De har organiseret os egen. De skal ikke lige have så mange penge at gøre med lige nu. Og jeg laver vores der at gøre med. Det er fint. Lad os se. Og sådan en live ferie også. Hvis jeg fikset boksen. Jeg var på fornemmelsen, det er det også gået ind og bliver ret så ringe. Og lad os trække Grid af markedet. Det begynder at koste os mange penge. Alt for mange penge. Fire uger, så bliver vores game. Ja, så laver, eller så kommer vores pressekonference op. Og stop nu. Tak. Så kommer der en bok. Oh my god, man. Jesus Christ. Jeg skal finde ud af, at jeg lige får reduceret af det her teknologi. Halløjse der. Fordi det er det, der går ind og dræber vores spil lige nu. For at sige, det dræber vores spil rigtig meget. Train. Game design igen. Og så synes jeg, at har de valgt at køre et hype på Grid Race, der ikke er på markedet.
Og så skal de anmelde Firecraft. Åh, shit, man. Vi får nok den lorte anmeldelse lige for tiden. Og jeg bliver glad, om vi får en 10'er igen, eller en 8'er eller sådan noget, så... Så tror jeg, vi kan jo ikke nå tilbage igen. Ja, ja. Det må være en naturens gang, der... Man vinder ikke altid. Men lad os se, hvor meget det kommer til at sælge. Sælger... Okay. Men jamen, jeg tror, jeg vil ende den her. Jeg håber selvfølgelig, at I kan lide det. Så må I gerne like og subscribe og skrive i kommentarfeltet, hvis det var godt eller skidt. Vi ses snart igen.